Kom Anne, vi kan sagtens sidde her. Nej, Birgitta, er du sikker på, at vi godt må være? Ja. Der kommer ikke nogen. Der har ikke været nogen i 50 år, ikke siden ulykken. Hvad siger du om det? Det er nok bare et gammelt skab. Det er jo ikke noget problem. Men jeg tror også, at vi kommer til en anden date, så jeg tænker lige at smutte lige nu. Ej. Men tusind tak, hvor kæft, har det været hyggeligt. Birgitta! Årets prank! Så du ham der fyren, han var ved at skide i bukserne. Du skulle have set deres ansigter. Det er også det, vores afsnit skal handle om i dag. Bøger, hvor man skider i bukserne, bare ved at læse handlingen. Nå okay, den ser ikke så uhyggelig ud. Okay. Den ser ikke så... okay, jo. Det ligner altså bare, at han er blevet malet i ansigtet. Jeg håber, den er mere uhyggelig, end den ser ud. Hvad tror du, den handler om? Nogle døde personer, der måske bliver vækket til live eller sådan noget, og så er de sådan halvt mennesker, halvt zombier eller sådan noget. Vi skal også bedømme bøgerne på uhyggeskalaen, hvor 1 er en sød lille kanin, og 10 er en killer zombie. Morgan er ekspert i dæmoner og hemmelig agent for MI9. Han ved alt om det overnaturlige. Da han skal undersøge et tilfælde af blodregn, kommer han på sporet af en magtfuld dæmon, der vækker rædsler fra fortid. Jeg synes stadigvæk, den er uhyggelig. Da du læste den? Ja, helt klart. Men jeg gider ikke. Det er fordi, du ikke tør. Jeg tør helt klart. Hvad synes du, vi skal give den? Den virker ret uhyggelig. 3. Helt enig. Så måske en 7,5. Du er virkelig god til at lave den der onde latter der. Men jeg laver ikke latteren. Jeg troede, det var dig. Nej, jeg siger ingenting. Men hvem griner så? Okay. Den ser klam ud. den ser virkelig ulækker ud. Og så med den der creepy dukke der i midten. Deres sygt ondskabsfulde smil. Ja, det var sådan. Men altså, jeg er slet ikke bange for dukker. Mhm. Kig bag dig. Hvor blev den af? Jeg ved det ikke. Den var her lige før. Er I bange? Nej, ikke det her igen. Rose og Viola får lov til at låne en meget gammel dukke af onkel Gys. Da de ikke ved, hvad de ellers skal tage med til legetøjsdag på skolen. Men dukken er ikke helt almindelig. Det lyder ret skræmmende. Tror du, at du kunne overkomme din frygt for dukker, hvis du læste bogen? Jeg tror, det ville blive værre. Meget værre. Kunne du tør læse den? Jeg tror godt, jeg vil kunne ture, efter jeg har læst, sådan, hvad den handler om. Men jeg tror ikke, hvis jeg bare så sådan forsiden, så ville jeg nok ikke lige tør gøre det. 4,5. I mellem 5 og 6, måske. Altså, billedet var uhyggeligt. Men beskrivelsen, den var ikke sådan sindssygt uhyggelig. Frida, du skal ikke åbne det. Det skete også sidste gang. I er alle sammen så bange. Kom nu og leg. Lad os smadre den. Sweet dreams, baby doll. Og hvis I ikke synes, det var uhyggeligt, så kan jeg anbefale bogen Dødt Kød, som er en zombiebog, og som handler om en person, som kæmper for sit liv, og måske også for hele verden. I kan finde alle bøgerne og mange flere inde på e-reolen Go. Og så skal I huske at følge med i Suget Ind-panelet, hvor vi snakker om de ondeste monstre. Ja, det er uhyggeligt godt.